Okay, i denne her video vi skal se et specielt slags fordeling. Det hedder standard normal fordeling. Okay? Standard normal fordeling er simpelthen et slags normal fordeling, og hvad er specielt? Specielt er, at hvor yes, mu er 0 og sigma er 1. En mere ting, i almindelig fordeling, i almindelig normal fordeling, vi altid bruger stochastisk variabel x. Okay? Vi siger, x er normalt fordelt med mu og sigma. Men her, jeg bruger et alfabet z. Jeg vil også forklare, hvorfor. Okay, men før vi hopper ind på, hvad er z? Ja, vi siger z som z, okay? Det er også okay, hvis vi siger z. Så inden jeg hopper på z, jeg vil bare gerne sige, at jeg gerne vise en ting, at standard normal fordeling er sådan, at den kan også hedde standardisering. Det betyder, lad os sige, at jeg har forskellige normal fordeling. Kan I se, jeg har cirka 1, 2, 3, 4, 5 forskellige normal fordeling opgaverne, eller eksempel. Hvordan skal jeg gøre, eller hvad skal jeg gøre, at jeg kan transformere, eller jeg kan standardisere alle slags, lige meget hvilken slags normal fordeling, til et standard normal fordeling, hvor mu bliver om til 0, og sigma bliver om til 0. Så kan I se, selvom jeg har 5 eksempel, men alle 5 skal blive om til standard normal fordeling. Hvordan kan vi gøre det? Det kan vi gøre ved hjælp af et formel, og det er det præcis, det hedder z-score. Okay? Så jeg siger, z-score er lige med stochastisk variabel x minus mu divideret med sigma. Men selvfølgelig, jeg vil gå lidt dybt, og måske jeg kan også vise her. Okay, lad os se, hvis du har den opgave, eller vi kan tage lidt nemmere, okay? Lad os se, jeg har et normal fordeling med mu som 77 og sigma som 40. Hvis nu jeg skal skifte den som et standard normal fordeling, som jeg har allerede sagt, at vi skal bruge et z-score, okay? Så jeg siger, z-score er lige med x minus mu divideret sigma. Så jeg bruger x minus, hvad er mit mu? 77 divideret med sigma af 40, okay? På at nu sætte stochastisk variabel x som 77, okay? Så det betyder, lad os sige, hvis nu jeg kommer på 77, så hvad er 77 minus 77 divideret 40? Så kommer I præcis på 0, kan I se? Så det er ligesom, jeg har flyttet gennemsnit 77 som 0. Hvis nu jeg spørger jer, hvad er 77 plus 40? Lad os sige, du går 1 sigma, okay? Hvis nu det er, lad os sige, det var 77. Hvis du går 1 sigma væk, så vil du få 117, ikke også? Er vi enige? 117. Hvis jeg går 1 sigma, det betyder mu plus sigma. Nu på at sætte 117 her, på at sætte 117 minus 77 divideret 40, giver 40 divideret 40 er lige med 1. Så kan I se, at hvis jeg gik 1 sigma ud på normal fordeling, simpelthen jeg kan sige, at z-score er 1. Så alt i alt, lige meget hvilken opgave du har, hvis du bruger den z-score formel, så kan du skifte dens mu som 0, og hver enkelte sigma som 1. Så lige meget hvis det er den opgave, den opgave, den opgave, den opgave, den opgave, eller den opgave, alt det bliver om til 0 og 1. Men en vigtig ting, I skal huske er, her vi skal ikke bruge x, vi skal bruge z, okay? Så for eksempel, jeg vil gerne hurtigt ind med eksempel. Lad os nu sige, jeg har standardiseret den, og jeg har nu tegnet et standard normal fordeling, okay? Så hvis nu jeg siger, det er 0, og lad os sige, jeg siger til jer, det er 1, og det er 2. Hvis nu jeg spørger jer, hvad er z-score 2? Kan I se, hvor mange afvigelser, eller hvor mange spredning har jeg gået? Jeg har gået 2. Så hvis jeg har gået 2, for mig, det betyder, at jeg har gået 80 frem. Kan I se? Det var ligesom, det var 77. Så har jeg gået 41 og 1 mere 40. Så jeg har gået 80. Så hvor meget har jeg 0 her? Jeg har 0 på 157. Men selvfølgelig, jeg vil forklare det lidt mere, og jeg viser præcis med et eksempel. Men lige nu, bare husk, at standardisering er en vilkårlig normal fordelt variabel x, så den kan standardiseres ved at beregne z-score, okay? Og så z-score formula er sådan her, stochastisk variabel normal fordelt stochastisk variabel x minus mu divideret sigma. Jeg har også vist lidt lille tegning. Det er en almindelig normal fordeling. Hvis jeg bruger z-score, jeg kan bytte det om til et standard
normal fordeling. Okay, standard normal fordeling. In meeting Lee mal vis vi på standard normal fordeling eller et almindelig fordeling, pas på at hvis du er gået 1 sigma denne vej, det er som 68,2% af data ligger mellem de to tal. Men pas på lige nu, jeg viser et som standard normal fordeling, derfor jeg har kun brugt 1. Det betyder hvor meget? 1 sigma minus 1 sigma. Hvis du går 2 sigma den vej og minus 2 sigma den vej, så har du 95,4%. Og så hvis du går 3 sigma, du har 99,7%. Okay? Godt. Men nu vil jeg gerne forklare, hvorfor har vi brug for et standard normal fordeling. Okay? I gamle dage, lad os sige nu cirka 50 år siden, eller måske lidt mere, vi har ikke haft nogen Maple, eller vi har ikke haft computer, eller vi har ikke, vi har haft computer, men vi har ikke haft et direkte mål at beregne forskellige normal fordeling. Så lige nu, hvis nu jeg giver en opgave, lad os sige, jeg siger, x er normalt fordelt, lad os sige 177 er et gennemsnitlig højde af eleverne, og 8 cm de afviger, okay? Og hvis nu jeg giver den 3 opgave til jer, jeg siger, okay, bestemt sandsynlighed for elevhøjde under sådan. Så I simpelthen vil gå på Maple, I siger, okay, normal, CDF, bla bla bla, og I bruger kommando. Men som jeg har sagt, i gamle dage, det var ikke nogen Maple. Så hvad de har gjort? De har haft et table, og den hedder Z-score table, okay? Hvad betyder det? Det betyder, at du har alle standard afvigelses probability, okay? Men vent, jeg forklarer lidt mere. Så jeg har 2, hvor du har første table har alle negativ spredning, en anden table har alle positiv spredning. Men jeg viser, hvad jeg mener, okay? Så lad os først se. Lad os standardisere den, okay? Så hvis jeg har normal fordeling, så jeg bruger z-score, og det er mit formel. Kig, i stedet for mu, jeg bruger den, og i stedet for 8, jeg bruger den. Nu kig her. Så hvis jeg har standardiseret den, det betyder, når mit x er 177, kan I se mit z-score er 0, fordi jeg har standardiseret den. Når jeg har afviget med 8 cm, se, hvad er forskel? 8 cm. Hvad er mit z-score? Mit z-score er 1. Hvordan har jeg fået den? På at sætte selvformel. På at sætte 100, fordi jeg vil godt z-score er x minus mu divideret sigma. Så på at sætte 185 minus 177 divideret 8, du vil få svar 1. Så hvis du har afviget 8 cm, mit z-score er 1. Hvis du har afviget endnu 8 cm, se, så dit z-score er 2. Hvis du har afviget 30 sigma, så er det z-score 3. Alt i alt, jeg har flyttet den normale fordeling til, hvis jeg siger z-score 1, det betyder 1 spredning. Hvis z-score 2, det betyder 2 spredning. Z-score 3 er 3 spredning. Godt. Så lad os nu kigge på første opgave, hvor jeg viser ikke her, okay? Så første opgave siger, elevs højde er under 170 cm. Og jeg har sagt, Maple er forbudt. Du må ikke bruge Maple. Og du må kun bruge den z-score papir, okay? Første ting, jeg vil gerne sige, 170 cm. Kig her. Et eller andet plads her, ikke også? Jeg kan godt sige, 169 cm er næsten minus 1 spredning. Det betyder, at du gik 8 cm tilbage, eller minus 1. Så det skal være et eller andet her, 170 cm, og jeg vil gerne finde dens z-score. Hvad har jeg gjort? Jeg har sagt, z-score er lige med, eller formel. Jeg har brugt 170 fra her. Jeg har brugt dens gennemsnit, ligesom fra opgave, og spredning fra opgave, og jeg har fået, at 170 cm z-score er minus 0,88. Så jeg sætter cirka her, okay? Så lad os sige, det er mit z-score, minus 0,88. Vil I hvad? Faktisk, jeg fik svar minus 0,875. Men problemet med z-score-tabel er, at den kan kun være 2 decimal, så du må ikke have 3 decimal. Så jeg har afrundet den som minus 0,88, okay? Kan I se? Så hvis nu jeg spørger jer, at hvor mange procent eleverne er under 170 cm, fordi nu jeg har byttet 170 med z-score minus 0,88, så mit spørgsmål er alle den reelle. Så jeg vil gerne finde, hvor meget er den probability, eller hvor meget er reelle. Så vil I være simpelthen gå på jeres z-score. Okay, fordi det er minus 0,88, så kig først på minus 0,8, okay? Kig her.
Ind på minus 0,8, så kig, hvor er jeres inden 8, fordi det, I vidste godt, det var minus 0,8 i 8, ikke også? Så du har 8 her, og så går den linje her, og hvor er jeres inden 8? Den er lige her. Så den er punktum som 0,1894. Så svar er her. Ja. Kan I se? Som kan I se, den vej med 8, fordi det er 8, og den vej også med 8. Okay? Så svar var 18,94% af eleverne vejer 170 cm eller under. Let us check hvis det er rigtigt, okay? Let us nu komme til moderne til. Let us se, vi har vores computer tilbage, vi har vores maple tilbage. Hvis nu det var en maple-opgave, hvordan vil I lave den? Så vil I simpelt først selvfølgelig altid, I skal definere ved gymnasiepakke. Okay? Og så I siger normal CDF. Okay? Og 177,8,170 cm. Kan I se? Svar er 19,0 eller 19%. Det er næsten rigtigt. Så I må godt se, hvorfor svar er ikke præcis. Det er ikke præcis, fordi vi har afrundet vores z-score lidt. Og derfor det vil ikke give præcis, men meget, meget tæt på. Lad os nu se en anden opgave, okay? Hvis nu jeg har spurgt elevs højde under 190 cm. Så første ting, igen, computer er væk, maple er væk. Jeg vil gerne have, at vi standardiserer den. Hvordan er den x? Vi vil godt stochastisk variable x er 190 cm. Ud fra det, jeg vil gerne finde dens z-score. Okay? Og jeg kan godt sige, 190 cm er et eller andet her. Kan I se? Cirka et eller andet her mellem de to. Så se, hvad har jeg gjort? Jeg har gjort z-score, er lige med, jeg har brugt z-scores formel. I stedet for x, jeg har lagt 190 fra her, minus den. Og jeg har fået, at 190 cm er cirka 1,63 spredning væk fra gennemsnit. På at sige selvtjek, på at sige 1,63 gange 8, den vil give 100, eller den vil give ikke 190, men den svar du vil få, hvis du plusser den med 177 plus den svar, du vil få 190. Godt. Så det kan jeg godt sige, at den er her. Så vores z-score er 1,63. Okay, så jeg kommer her. Så vil jeg gerne se alle værdierne under det. Så det betyder den område. Den hele område. Ikke også? Alt. En mere ting. Husk, at lige meget hvis du er på z-score, lige meget hvis du er på normalfordeling, lige meget hvis du er på binomial fordeling, altid på et kurve, du kan kun bevæge venstre. Kun venstre. Og når jeg siger venstre, du kan gå fra her ind til start. Altid. Du kan ikke bevæge omvendt vej, okay? Godt. Så fordi hvis jeg vil gerne have den område, jeg skal kigge på mit positive z-score 1,63. Okay? Så nu kom her. Kig på jeres 1,6. Den er lige her. 1,6. 3. Så kig, kom. 0, 1, 2, 3. Kan I se? 3. Så den er lige her. Og lige her. Så hvad er svar? Det er 4, som 0,49484. Så svar var her 0,9484. Så hvad betyder det? At 94,84% af eleverne har højde 190 eller under. Det betyder, fra alle eleverne, jeg har målt, næsten 94 eller næsten 95% af 190 cm eller under. Det betyder, at det er kun cirka 5% af eleverne, der er højere end 190. Ja, fordi det er sjældent, eleverne er højere end 190. Det er ikke så meget i Danmark, at vi har mere end 190. Godt. En sidste spørgsmål. Lad os sige, nu jeg siger elevs højde over. Pas på, når jeg siger over, okay? Så det er lidt omvendt vej. Men først, når jeg siger 180, jeg vil gerne finde z-score til det. Og det har jeg fundet, den z-score er 0,38. Så hvor er den? Cirka her. Cirka her. Okay, måske jeg viser i rød farve, så det er lidt nemmere. Så cirka her 0,38. Men pas på, jeg har sagt over. Så jeg vil gerne have den område. Men problemet er, at jeg kan ikke bevæge højre. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke gå den vej. Så hvad skal jeg gøre? Jeg skal begynde her, ligesom
fra hele inntil slutt. Jeg vil godt hele areal er 1. Så jeg vil godt at hele areal er 1 minus, jeg har den 0, så træk den væk som 1 minus 0,38. Z-score 0,38. Så jeg hurtigt kigger ved af 0,38 Z-score. Så jeg siger 0,3 og 8. Så kan jeg godt sige, det er 0,6480. Så jeg siger 0,6480. Så jeg vil få et svar 0,352. Så det er 35,2%. Kan I se, den røde område er 35,2%. Det betyder, det er 35,2% af eleverne, det har højde over 104 cm. Husk at sige venstre eller højre. Lige så snart det er højre, I skal huske, at det er 1 minus, og så skal du trække. Fordi du kan ikke bevæge højre, du kan kun gå venstre og helt til start. Så jeg håber, I har forstået, hvad er Z-score, hvad er standard normal fordeling, og hvordan laver vi et standardisering, hvor vi skifter alle normal fordeling til et standard normal fordeling.